en virksomhed, som et demokratisk samfund ikke kan leve med. Vi må beskytte den ungdom, som nu bliver vildført af fanatiske revolutionærer. Vi må kræve ordensmagten sørger for, at den almindelige borger kan sove trygt i sin seng. Kan sove trygt i sin seng. Hvad er der, Spacey? De kommer i nat! I nat? Hvem siger det? Ja, jeg tager nu på Nørrebro. Ja, de lytter på strømradio. Der er god nok. De kommer i nat. Det bliver et helt stort panseland. Vi vil bare have et sted at bo. Vi vil bare have lov til at være i fred, ikke? Vi er ikke ude på ballade, vel? Vi er pæne, ordentlige, ganske almindelige mennesker. Og så nogle er politiet til for at beskytte. Ikke til for at sætte på gaden. Og det er det, vi skal vise dem, når de kommer. Vi kan ikke bare sidde og kloge. Vi kan ikke bare lade dem tage os. Nej, fandme nej. Jeg bare ikke adderer mig. Ja, ikke. Vi må gøre noget. Hvad skete? De skider der ikke en varm velkomst. Tror du, vi får skovtur på madpakken? Bare fordi vi er over 30 år. Tror jeg slet ikke, vi har et par problemer. Tror jeg, vi har noget sted at bo? Går vi ej? Det er ikke en skid at lave. Det er urealistisk, det her. Du tror, politiet respekterer åbne døre og potteplanter i vinduerne. Hvad er det for noget gas? Jeg har det her liv og ikke noget andet. Jeg vil have det bedste ud af det. Jeg behøver ikke at træde nogen over tæerne for at få det godt. Jeg har min egen måde. Jamen, vi må da ikke tale om det. I kan da ikke bare rive det hele ned. Må der være nogen fornuftige mennesker i dit land? Det er simpelthen en skandale. Wow, det kan jeg lige høre. Det var fanden flot. Vinde for fanden, og nu op. Vi er der vinder, ikke? Det har vi altid været. Vinder? For satan! Hvad synes han så i din sæk forleden dag? Hun savnede dig. Nej, Arnold, nul. Du har altid bestemt alting for mig. Sidst var det altid dig, der bestemte. Jeg bestemmer, at jeg sætter med. Du er altid fuld af svaret ord med papirklip. Fordi jeg kan ikke snakke med far, Arnold. Det har vi for mig. Og fra nu af, skal du ikke regne med mig mere.